Hej, jeg hedder Michael Møller. Jeg hedder Thomas Olsen. Og jeg er partner i Kraftværk. Som er et sted, hvor vi har valgt at prøve at skabe sammenslutning af individuelle konsulenter, der har bred erhvervserfaring på vidt forskellige områder. Og det mener vi kan ved at bruge selvstændige eller freelancere, alle sammen med stor erfaring, mange år på banen på det område, hvor de er specialister. Og som vi sætter sammen til små agile teams til fordel for små og mellemstore virksomheder i Danmark, der tumler med den ene eller den anden problemstilling. Det vi sikrer jer, det er, at I får nogle klare mål. Vi sikrer jer, at der bliver mål på dem. Og det gør vi ved hele tiden at have det rigtige team. Som er i stand til at føre opgaven helt igennem, følge den helt til dørs, frem for at efterlade en rapport eller en anbefaling til virksomhedslederen, som typisk har rigeligt at se til i hverdagen. Jeg håber rigtig meget, at det her giver inspiration til, at vi kunne kigge ind på jeres næste opgave. Vi har et mantra, der siger, at ingen opgave er for små, og ingen er for store. Og vi har med sikkerhed de rette konsulenter blandt de godt 20 i vores stald, som kan løse de udfordringer, de opgaver, som du står overfor, for at møde morgendagens udfordringer i erhvervslivet. Så jeg håber at høre fra jer.